Hej, og velkommen til en god tur med Emil i Brøndby. Lige nu er jeg over ved Brøndby Stadion. Kan I som I kan se lige der. Ja, jeg ved ikke lige om I kan se det. Jeg optager med min telefon nemlig. Fuck it. Der kommer, Alexander, dem kommer også, vent. Ja, vent. Lav nogle små klip, hvor du optager staten, og så kan du klippe det sammen. Vent. Prøv at optage staten sammen. Skal jeg prøve dernede? Vent, man, hvor skal du hen? Vi træner, du venter lige på det andre. De spiller dernede, mand. De spiller dernede. Ikke sådan, Emil. Lav den normalt. Sådan, prøv at stoppe. Lav forkameraet, gør sådan. Okay, så klipper jeg det. Jeg slutter lige den gang. Det bliver lige episode 1 i hvert fald. Med at gå en tur med Emil. Ses.